Hej, Skorpion! Så blev det oktober måned, og du er sikkert rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Og jeg har trukket mange i den her måned, for jeg ved, hvor spændt du har været. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få beskeder kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du klikke i hjørnet hernede og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Jeg vil lige starte med at fortælle, fordi jeg hver måned får spørgsmål angående mine priser. Det kan du se under tjenester på forsiden. Der er en oversigt over alle mine ydelser. Og hvad priserne er, og hvordan det ligesom fungerer. Er der noget, du mangler, så skriv til mig, og så finder vi ud af det. Jeg vil også lige reklamere for, at jeg kommer til København til Halloween-hygge ved Sana Lytten. Og det gør jeg den 27. oktober. Her, og det er på Frederiksberg. Jeg skal nok poste det på min side igen, inden jeg tager afsted. Og jeg håber at se dig. Det er gratis arrangement, hvor man har mulighed for at lære at lægge tarotkort og få nogle gode råd, hvis man allerede er sådan en skabstarotter, som jeg kalder det. Nå, nok om det. Velkommen til. Vi skal have trukket nogle kort til dig. Jeg har selvfølgelig trukket dem i forvejen, for du ikke skal sidde og se mig blande i 10 minutter. Det er en meget interessant måned for skorpionen, fordi du har brug for forandring. Du har i den grad brug for forandring, fordi lykkehjulet var det første kort, der ligesom kom op i dit i dit oplæg her for oktober måned. Men der er modstand på den her forandring. Du har brug for forandring, men det er ligesom om, at din krop eller dit sind er ikke rigtig. Det strider lidt imod. Og det siger jeg, fordi at du har 9 svær, du har 8 stave, og så har du 5 svær. 5 svær handler om en konflikt, og i det her tilfælde, der ser jeg det altså som en indre konflikt. De 8 stave handler også om en konflikt. Du kan næsten se, hvordan tornadoen den vivler rundt, så kvinden mister alle hendes stave, og hun mister fuldstændig overblikket over situationen. Og så har vi de 9 svær hernede, hvor kvinden er så opsat på hendes depressive tanker, at hun ikke kan se, hvordan solen den skinner udenfor, og hvor mange muligheder der står åben for hende. Udover at der altså virkelig er forandring på vej til skorpionen i den grad, så kommer der altså til at være lidt midlertidig kaos inde i dig, skulle jeg til at sige. De 9 svær, hvis vi starter med dem, handler simpelthen om at tage soverne lidt på forskud og være ked af det, at du mærker den her forandring. Men det stritter inde i dig. Der er modstand på inde i dig, og det er altså det, der skaber den her konflikt, fordi det er op i hovedet, du har den her konflikt, fordi svær, som jeg hele tiden siger, svær er vores tanker, og det er den måde, vi kommunikerer på. Og i forhold til de 9 svær, så handler det altså om, at hun er rigtig ulykkelig. De 5 svær handler altså om en konflikt, og i det her tilfælde ser jeg det altså som en konflikt inde i dig. En konflikt om den her forandringsproces, som er på vej. Og når vi har forandringshjulet, så er det ny kærlighed, nyt arbejde, ny bolig, ny, altså alt er nyt. Og det er jo forskelligt, hvem er jeg, der går igennem den her fase, forstået på den her måde, at nogen, der er det både arbejde og flytning, og for andre er det kun kærligheden, og for helt andre er der nye studier og ny bolig og altså
hvad hedder det, men der bliver ligesom rykket, hvad kalder man det, når man tager en rod ved, eller en plante ved roden, og så hiver den op med rødderne. Det er sådan oktober måned kommer til at føles, og det er simpelthen fordi du gennemgår den her forandringsproces. Mit råd til dig, det er at gøre ligesom The Hierophant, det er at sætte dig ned og og meditere på det. Sæt dig ned og mærk efter, hvad er rigtigt for dig. Fordi der kommer til at ske rigtig meget i oktober måned, og det bliver en enormt spændende og interessant måned for skorpionen. Det er bare et spørgsmål om, hvordan du anskuer det. Det her med at tage sårene lidt på forhånd, du skal virkelig være fokuseret på dine tanker. Hvad tænker du om andre? Hvad tænker du omkring dig selv i forhold til at få det bedst muligt ud af oktober måned? Fordi det bliver en måned med knald på, altså, og du kommer virkelig til at rykke dig i oktober måned. Og derfor kommer kortet her og siger, sæt dig nu ned og mærk efter. Træk lige stikket og sid alene med dine tanker i bare 2 minutter. 2 minutter, det er ikke så meget for langt, synes jeg. Og slet ikke, hvad det ligesom fører til af balance inde i dig. Så måske du skulle melde dig til det nærmeste yogahold. Måske skal du lære at meditere. Eller også skal du sætte dig ud i bilen og sætte heavy metal på, hvis det er det, der virker. Men du skal simpelthen ind til kernen inde i dig og mærke efter, for at du kan få sænket noget af alt det her kaos, som flyver omkring dig. For der er ligesom nogle beslutninger, der skal træffes. Når det så er sagt, så tager du en beslutning om, at der skal ske noget nyt. Du vender ryggen til hele den her situation, altså alle de her modstridende følelser, dem vender du ryggen, og så vender du dig om for at gå fremad, altså for at gøre noget andet, end det du plejer at gøre. Men hvordan håndterer du så det? Jamen, der har vi så de 4 mønter, og de 4 mønter fortæller, at selvom at du tager en beslutning om, at der skal ske noget nyt, du skal ud af dit tankespind, du skal ud af den her kaotiske situation, som de 8 stave kommer med, så er du altså lidt reserveret. Vi har 4 mønter, og han sidder på sin kiste, så du holder alle dine værdier tæt på. Altså, der er ikke nogen, der må komme for tæt på dig her i oktober måned, fordi du skal lige finde ud af at fordøje hele den her forandringsproces, som lykkehjulet kommer med. Men pas på, at det ikke bliver at du ikke bliver for reserveret, fordi selv katten har brug for at springe ud af vinduet og har brug for noget luft, men det får den ikke lov til. Så husk lige at løsne bæltet lidt, så du ikke bliver for stram i betrækket, skulle jeg til at sige. Det kommer altså stadigvæk til at give lidt konflikt, fordi vi har de 9 stave, og 9 stave handler om at blive trukket op i en krog og føle sig angrebet udenfra. Hun har tabt alle hendes stave her, så det her med at have mistet overblikket. Men jeg har altså lyst til at sige til dig, stol nu på dig selv, fordi du er på rette vej. Du har taget beslutningen om den her forandring, og forandring tager tid. Rom blev ikke bygget på én dag. Når vi skal lære en ny ting her i livet, så tager det tid. Man lærer heller ikke at svømme fra den ene dag til den anden dag. Jo, det kan man godt, men det kræver virkelig mange timers øvelse. Og mange is, skulle jeg til at sige. Nå, det er en anden historie, den må I få på et andet tidspunkt. Sværdenes knægt, han kommer og siger, ja, endelig sejrede jeg, endelig kom jeg i mål, endelig lykkedes det. Endelig sejrer jeg med at fuldføre det nye. Så du skal bare holde snuden oppe og blive ved med at fortsætte, fordi du er på rette spor. Ting tager tid. Og når du ligesom får den her sejrsfølelse, og det får du i løbet af oktober måned, så kommer kærligheden. Så kommer bærernes dronning og siger,
At du er, at du elsket, og du har god selvtillid og god selvværd, og tingene begynder ligesom at køre for dig. Og i øvrigt er dit bundkort 10 mønter, og 10 mønter handler altså om, om den her samhørighed af familien. At familien er samlet, er i harmoni. Du føler dig grounded, du føler dig selvsikker. Vi har det store hus i baggrunden, og huset er som sagt tidligere, hvor rummelige vi er. Jo større et hus er, jo mere rummelige er vi. Så du er altså i en periode, hvor du er ved at break free, du er ved at slippe løs, altså, og du er ved at omrokere inde i dig. Der er ved at ske noget nyt. Det er vigtigt, at du forbliver optimistisk, at du er optimistisk i dine tankeprocesser. Accepter Heaven's Help handler altså om, at universet altså hjælper dig i hele den her proces. Så hvis ikke du stoler på dig selv, hvilket du burde gøre, fordi du er jo intet mindre end fantastisk, så tag imod den hjælp, som himlen sender dig. Hvis der kommer en fra højre, en god ven, du ikke har snakket med i 100 år, som tilbyder sin hjælp, sig nu ja, altså. Og så soulmate relationship fortæller mig altså også, at der er en i dit netværk, som virkelig hjælper dig i hele den her proces. Måske endda din højre hånd. Playtime handler om, at det er vigtigt, at du husker at få leget, du husker at have det sjovt, og kommer derud, altså i stedet for, at du knokler hele tiden. Så træk stikket. Om det er at invitere hele familien i bowlinghallen, eller at gå en tur i skoven, og gå forbi en café og få en varm kop kakao, whatever. Men sørg nu for at have det lidt sjovt. Ready, set, go handler om, at nu skal der fandme ske noget. Og der kommer virkelig til at være fart over feltet for skorpionen her i oktober måned. Consult an expert handler simpelthen bare om, at du har brug for noget mere viden. Du har brug for noget mere viden, og jeg har lyst til at sige til jer, at der er altså nogen, der virkelig vil have gavn af at læse nogle af de her selvhjælpsbøger. Særligt, hvis den her depressive periode, den ligesom trækker ud. Tranquility handler altså også om at fylde badekarret. I det her tilfælde, der sidder havfruen i badekarret og nyder stillheden. Tag tid til dig selv, plej dig selv, giv dig selv noget omsorg. Om det er en tur ned til massøren, eller om du sender ungerne over til bedsteforældrene, og har huset alene i en time, hvor du bare kan slappe af, altså. Hvor du ikke skal en pind, altså. Det er så vigtigt, at vi gør nogle ting, der er gode for os. Det kan være at mødes med kammeraterne og skrue på biler, eller det kan være at mødes med veninderne til en shoppingtur. Men gør noget, der giver dig glæde, som du får energi af. Og så skal du selvfølgelig også huske at få noget søvn. Det næste kort, du har fået, det er Beauty, som handler om, at du er et smukt væsen. Tro nu på dig selv i hele den her proces. Vulnerability handler om, at du er sårbar i den her periode, og det er okay. Det er okay at være sårbar. Det er okay at synes, at hele verden er nogle idioter. Men lad være med at synes det hele måneden. Sig, at i dag er det en lortedag. I dag der spiser jeg Ben & Jerry's på sofaen og siger fuck hele verden. Og i morgen der tager jeg ja-hatten på, og så har jeg en fantastisk dag. Fordi så det er okay at være sårbar. Man skal bare ikke blive dernede. Og så har vi Reflections, som handler om, at hele den her proces, som du gennemgår på nuværende tidspunkt, er et genspejl af at se dig selv i øjnene. Du er virkelig ved at modellere din egen personlighed, så du bliver et spejlbillede af dig selv. Det lød mærkeligt, men det håber jeg giver mening. Jeg siger nogle gange noget vrøvl, sådan er det bare med mig. Nu skal jeg skynde mig at blive færdig, fordi jeg har allerede snakket alt for lang tid. Jeg har trukket en krystal, og du har fået 2, og du har fået guld. Guddommelig indgriben. Gud sender mirakler som svar på oprigtige bønner. Det er det ene kort. Fantastisk. Og så har du fået en dolomit. Vær stærk i din tro. Et positivt udfald kræver, at du fastholder en positiv tankegang. Apropos
det, som jeg sagde tidligere. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære Skorpion. Tusind tak, fordi du følger med. Tak, fordi du deler og liker mine opslag. Det betyder alverden. Send mig en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi forhåbentlig den 27. oktober i København. Eller november måned til en ny læsning. Kan du have en fantastisk måned. Hej!